I Bestil tømning kan du bestille tømning af dine containere. Vælg blot den eller de adresser og containere, du ønsker at bestille tømning for. Har du mange adresser og/eller containere, kan du med fordel benytte dig af søg-funktionen, hvor du blandt andet kan søge på specifikke adresser eller specifikke affaldstyper på tværs af adresserne. Når du har valgt de containere, du ønsker tømt, trykker du blot Godkend. Herefter får du mulighed for at skrive en kommentar til den enkelte tømning. Ved tryk på Bekræft er bestillingen gennemført, og du modtager en bekræftelse på mail. Det er også under Bestil tømning, at du tilmelder dig SMS-service. SMS-service er målrettet dig, som har behov for at få besked på dagen, når chaufføren er på vej. Du trykker blot på den lille blyant under kolonnen Kontakt ud for de containere, du ønsker at modtage en sms for. Angiv minimum 1 kontaktperson og afkryds i SMS før ankomst. Du modtager herefter en sms på dagen, hvor containerne bliver tømt. Vidste du, at du ved tryk på den lille blyant i kolonnen, internt containernavn, kan navngive jeres containere, så ingen er i tvivl om, hvilke containere der er hvad. Mange angiver containerens placering, f.eks. port 5 ved hallen. Men det er helt op til jer, hvordan I ønsker at navngive jeres containere. Du finder information og status på kommende og afsluttede tømninger under fanen Ordre status.